Hej så altså, mit navn er Kim489, og velkommen tilbage til endnu en Eurotruck-video her på kanalen. I sidste uge, der skulle vi jo have haft en Eurotruck-video, men den kom jo så ikke på grund af, at der kom den her video omkring månelandingen. Men nu er vi tilbage i Eurotruck, og vi er i Glasgow, hvor vi sluttede sidste gang. Og jeg simpelthen besluttede mig for, at vi skal køre i Skotland, så vi skal op til Aberdeen, selvom det betyder, at vi skal køre i det her. Ja, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men det var den eneste, der var op til Aberdeen. Svensk bras. Svenskerne, de er gode til at lave ting, men lige det her, det er i hvert fald noget bras. Sådan en Scania Wabis der. Nej, for hvis det havde en Scania Wabis, så havde det egentlig været godt. Det her, det er sådan noget moderne Scania bras her, så det... Ja. Det skal vi jo nok se, hvordan det kommer til at gå, fordi jeg har en eller anden idé om, at det kommer til at gå helt 100% af HC, men nu kører vi så op mod Aberdeen. Aberdeen, jeg egentlig glæder mig til at komme til. Og hvad er nu det? En bil. Vi har ramt en bil. Og det måtte sgu da kun være, fordi vi kører i Scania, at vi laver sådan et nummer. Altså, det har vi ikke gjort før. Ikke sådan der. Jeg synes heller ikke, jeg skulle se den komme. Nu tjekker vi lige, om der er kommet skader. Det kunne jo da lige passe, hvis der var kommet. Nej, det var der så heldigvis ikke. Så vi fortsætter turen op mod Aberdeen uden skader indtil videre. Men altså, sikke dog en start på dagens program. Hvad pokker er det? Men det er jo Scanians skyld, det ved vi godt. Under normale omstændigheder, så vil jeg køre meget mere sådan uden for lastbilen, når vi kører på motorveje. Det er jeg jo begyndt at gøre en del, men de her motorveje her i England, og specielt nu vi kommer op i Skotland, altså de er bare meget snoede og meget smalle, og så kommer man forbi sådan noget som det her, hvor der er vejarbejde, hvilket gør det sådan set egentlig, altså dem der er rigtig skrab til Eurotruck, de kan godt, men jeg kan ikke, så I må lige leve med, at vi ser rigtig meget inden for cockpittet af i dag, men ja. Forhåbentlig så får vi en god udsendelse ud af det, hvor vi får kørt en masse kilometer heroppe i det skotske, og måske får set Loch Ness-uhyret, man ved jo aldrig. Og brems, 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 brems. Der klippede vi lige et skilt. Det var så selvfølgelig ikke sket, hvis vi havde kørt i noget bedre, for eksempel en Volvo. Så har det her jo aldrig skidt, for så havde bremserne jo virket sådan, så klovnen her, han kunne nå at bremse i... ikke klovnen, men sådan, så bilen kunne nå at bremse. Fordi jeg begyndte selvfølgelig at bremse i god nok tid, kunne I jo se. Men ja, det næste, der sker her, som I kan se lige, der foregår lige nu, det kan jeg alligevel ikke give lastbilen skylden for, fordi at... som I kan se, så har jeg jo sådan set egentlig glemt, hvor det er, vi kører hen, så jeg ligger jo og kører i den... forkerte vejbane, så kan jeg lige få jer til at skrive et tidspunkt nede i kommentarfeltet på, hvornår at I tror, at der kommer en bøde for det her, fordi at som I kan se, så er jeg jo ikke klar over, at jeg har gang i det. Jeg bliver jo ved med det. Eller nu siger jeg bøde, det kan jo være, at vi faktisk der faktisk kommer en modkørende, sådan, så jeg finder ud af det på den hårde måde, men ja. Skriv ned i kommentarfeltet, hvornår I tror, der kommer til at ske noget af det her, fordi at ja, I kan godt se, at jeg har ingen intention om at flytte mig, så det er åbenbart ikke gået op for mig endnu, hvordan opledes det hele lige hænger sammen, kan jeg godt afsløre, så det, ja, det var dumt. Men der kom bøden, og det må jeg jo bare betale, fordi at det var, ja, det var det, man kalder en god gammeldags fejl før det der, så nu håber jeg ikke, at jeg gør det igen, men lad os nu se. Ja, vi er havnet bag ved en kollega her fra et andet firma, som jeg egentlig gerne vil forbi, fordi han ligger og kører langsomt. Det er derfor, jeg har hentet ind på ham. Så ja, vi gør sådan lige så stille og roligt klar til overhaling. Vi skal lige op over den her lille bitte bakke, sådan så jeg kan få fart på og gøre klar til at overhale. Men i samme øjeblik, som jeg overhaler, så trækker han sådan set ud og fylder vejbanen. Og ja, skulle man give skylden til ham? Nej, for han gør jo egentlig bare det, vi alle sammen vil. Har overhovedet ikke nogen som helst respekt for folk, der kører i Scania. Så det er, ja, igen, lastbilen skyld det hele.
Ja, så har vi lige så stille ved at nå vores endestation, og vi skal så til at køre ind, det lige herinde på den her plads, hvor vi kan se, at logoet der, vi er lige der, hvor vi skal finde ud af, hvordan og hvorledes. Nu er det her jo en lidt lang trailer, fordi jeg har de her store rør på, så nu finder vi lige ud af, hvordan og hvorledes. Nå, den der ser kritisk ud. Jeg tror faktisk, jeg tager den midterste der, hvor vi bare skal køre hen og, eller bare, men køre hen og holde den sådan, sådan lige, og der er god svingplads på, så jeg tror simpelthen bare, vi lige tager en, jeg giver sgu en omgang, folkens, og så kører vi lige rundt her, og så skal vi lige passe på, at vi selvfølgelig ikke kommer til at ramme hegnet herover, men der er vist god plads. Så det er jo sådan set egentlig bare dejligt, og så skal vi herhen og holde på den her markerede optegning, eller den her, det her, der blinker. Så det er jo sådan set egentlig fint nok. Så fik vi afleveret det, og er klar til at tage endnu en tur. Så spørgsmålet er lige, hvor den går fra, fordi at, jeg går jo meget efter det her med, at jeg gerne vil køre på alle vejene, så måske tager vi tilbage til Glasgow, fordi der ikke er flere veje her omkring, eller måske så tager vi en anden vej tilbage til Glasgow fra Aberdeen, men altså nu får vi se, hvordan og hvorledes det hele lige kommer til at gå der. Ja, vi tager simpelthen en tur mere fra Aberdeen. Vi kører en Renault den her gang, hvilket jo så er en opgradering i forhold til det der bras, vi kørte i sidste gang. Og det der så er, det er, at der er flere veje fra Aberdeen ned til Glasgow, så nu prøver jeg at se, om jeg kan, eller planen den her gang er, at jeg skal finde den ene eller en af de andre veje. Så satser jeg bare på, at den ikke er så, at den ikke er vildt meget længere, fordi den, det er ikke den direkte vej, men jeg skulle bare køre et lille stykke længere ud, og så skal jeg dreje ned, og så følger den naturen, eller hvad man skal sige. Så det kan godt ende med, at det bliver længere, men ja, vi må se, om det kan lade sig gøre, eller så, ja. Så må jeg jo bare køre til Glasgow endnu en gang på den der vej, jeg allerede har set. Så kan det godt være, at jeg klipper noget i videoen, sådan, så I skal se hele turen endnu en gang. Men altså, ja. Lad os se på tingene. Nu kan vi i hvert fald derud til, hvor vi skal dreje fra. Ja, nu er vi kommet til der, hvor de gerne ville have at dreje fra. Men jeg har jo set vejen. Den anden vej går lidt længere op. Så nu prøver vi at køre op til den, og så ser om vi kan komme ind den der vej og se om GPS'en den, altså I kan godt se at GPS'en den har jo ændret sig med at den gerne vil have vi kører den her vej, og det var ikke fordi det blev vildt meget længere, så ja, indtil videre så ser det jo faktisk lovende ud. Så spørgsmålet er bare om det bliver ved med det, men altså ja, vi prøver i hvert fald at køre den her vej og så se om vi kan finde den anden vej der ned til Glasgow, så vi kan komme ud og se nogle veje vi ikke har set før. Fordi altså det er alligevel lidt træls det der med at jeg skal bare blive ved og ved med at se de samme veje og sådan nogle ting. Nu kan jeg begynde at se, at der kommer en vej heroppe. Er det der, vi skal dreje? Ikke ifølge GPS'en, så ja, vi fortsætter. Selvom der stod der godt nok egentlig Edinburgh og Glasgow, men ja, GPS'en vil ikke have, vi drejer der. Og ja, så i det her øjeblik, der går det så op for mig, at GPS'en måske bare vil have, vi kører i ring. Hvilket den faktisk vil, så derfor så kører vi da bare lige her ind i Aberdeen igen og kører over havnen, eller over floden. Det er sådan set egentlig begejstret for, fordi det er meget fint. Det er en meget fin lille flod, de har fået lavet der. Men ja. Så er vi så herude igen, hvor jeg tror nok, jeg skal dreje ned til, hvad hedder det, Glasgow. Og vi kan se, i samme øjeblik, som jeg drejer ind der, så går, så bliver turen, den bliver så altså lige, 5 timer længere og 300 km længere. Så det er, det er nok ikke så helt så godt, men nu prøver vi lige at se, fordi hvis jeg har masser af tid til at køre, så kunne jeg, eller til at køre i, så kunne jeg faktisk godt finde på at køre den alligevel. Men vi tjekker lige og ser, at jeg sådan set egentlig skal aflevere om 5 timer, og hvis jeg tager den her vej, så er det om 8 timer. Så vi lister bare lige stille her ind på den her tank, og ser om vi kan vende Renaulten om. Der kommer lige en lille bus, der skinner tankes der, men vi vender lige Renaulten om, og så satser vi på, at vi kan nå alligevel og lige komme tilbage på den rigtige rute. Og ja, så kommer jeg så til at klippe meget i videoen, for jeg synes ikke, I skal se det hele endnu en gang, fordi det er alligevel lidt for dumt at se den samme vej igen. Men nu er vi så kommet til Glasgow, og det begyndte jo at regne på vejen, kan I jo godt se. Jeg har kørt i regn den sidste time in-game, tror jeg faktisk, så det er, det er yderst uheldigt, men så er det godt, at man har nogle vinduesviskere. Her, og der vælger vi også den nemme aflevering. Den her, hvor vi kører hen og bare skal køre lige ud. Fordi det er nu alligevel bare meget nemmere at arbejde med. Så det tænker jeg faktisk, det er lige det bedste lige at gøre lige her. Fordi den her trailer, det så ud som om, at den skulle bakkes ind på et meget smalt område. Og det har jeg ikke lige, det har jeg ikke lige lyst til. Så vi kører bare lige hen og parkerer den her. Hvilket jo også er fint. Og så vil jeg gerne sige
Tak fordi I så med. Jeg håber, at vi ses med igen i næste uge, hvor at jeg er tilbage herinde fra min lille ETS Eurotruck-serie. Og der skal vi så begynde at overveje, om jeg skal til at købe en lastbil, eller om jeg skal vente med at gøre det, til jeg kan få en lidt større lastbil. For jeg begynder at nærme mig det der tidspunkt, hvor man kan købe en lastbil. Men det får vi at se på. Tak fordi I så med. Vi ses i næste uge.